Jeg er sulten. Hey, hvad er det her for noget? Det er hakkekød. Prima kvalitet. Det er hundemad. Pro Naturel til fryd og fornøjelse for din firebenede ven. Jeg tror da selv se. Hvad? Ja, det er god. Til hunde? Der er slet ikke noget med hunde. Der slår til din ven. Til firebenede venner. Det er sgu da en hund eller en kat måske. Det kan ikke passe. Hvorfor ikke? Fordi en hund spiser sgu da overhovedet kød. Det gør det sgu da. Nu må se. Så se på billedet, mand. Ja, det er en hund. Ja, den smiler sgu da, fordi den har spist det, der er i dåsen. Og så selv en anden forbi kan sgu da forstå det billede, mand. Jeg kan huske, vi havde sådan et billede derhjemme. Af sådan en jord, der stod i sådan en solnedgang. Og den stod bare ud til den der skov, og den så så skidende glad ud. Hvad så? Ikke? Man kan ikke se, hvad den lige havde spist. Prøv lige at høre, for det er et smukt billede, så er det tegn på, at maden er god. Til hunde!